Når havet viser tænder med 6 meter høje bølger, så vanker der knups til skib og passagerer. Det traditionelle løsning på dette problem lyder: sæt farten ned og gyng med. Nu findes der en ny og ganske anden løsning på salads i hårdt vejr. Den hedder Jetfoil. Jetfoil fungerer efter helt andre principper. Den er forskellig fra et deplacementfartøj. Den er forskellig fra en luftpudebåd. Den er forskellig fra traditionelle hydrofoilbåde. Boeing Jetfoil gør det muligt at sejle under forhold som disse med over 40 knop, uden at nedsætte passagerernes komfort og sikkerhed. Hvad der er lige så vigtigt, det er muligt at etablere og opretholde en planmæssig ruteforbindelse. Denne driftssikkerhed er resultatet af en kombination af skibs- og flyveteknologisk viden og design. Forskelligt fra alle andre skibe, Boeing Jetfoil følger ikke vandoverfladen. Den flyver i bogstavelig forstand gennem vandet, upåvirket af dønninger og bølgebevægelser. De hidtidige konventionelle hydrofoilbåde har foils, der gennembryder vandoverfladen og som fungerer udmærket i magsvejr. I hårdt vejr påvirkes de overfladebrydende foils af bølgernes skiftende dybder og reagerer ved at levere skiftende opdrift, hvilken resulterer i den ublide salas, der er typisk for de traditionelle hydrofoilbåde selv under moderat bølgegang. Jetfoil er anderledes. Forskellen ses, når man iagttager foilen i funktion. Det ligner og fungerer som vingen på en flyvemaskine, hvor eventuelle højderårsjusteringer til sikring af stabiliteten sker automatisk. Foilen er helt under vand, upåvirket af bølgehøjden. Fartøjets flyvestilling og højde registreres elektronisk. En computer behandler disse data og giver besked, når højderorsjusteringen er nødvendig for at opretholde den rolige sejlads. Jetfoilen bruger vandet under den som drivkraft. To gasturbiner, som er koblet til to vandjetpumper, suger vandet ind gennem den bagerste center strut og udstøder det med 100 tons i minuttet gennem to åbninger i agterstavnen. Dette vandjetsystem giver næsten ingen kølvand og kun små forstyrrelser på kysten. Anvendelsen af det rolige vand under overfladen til op- og fremdrift formindsker vandmodstanden og virkningerne af strøm og tidevand. Faktorer, som kan påvirke et skibs effektivitet. I den måde jetfoil drives frem og styres på, ses påvirkningen fra flyveteknikkens teorier og design. Et letvægtsstel af aluminium giver det helsvejsede aluminiumskrog et solidt skelet. Resultatet er et skrog, der er vibrationsfri og let at vedligeholde. Struts og foil er af rustfrit stål. De kan praktisk taget ikke beskadiges ved påsejling af drivgods. Under salads på lavt vand løftes struts og foil ud af vandet.
Når skroget flyder på vandet, stikker det kun 54 tommer, 1,3 meter. Herved gøres vedligeholdelsen lettere. Men hvor pragtfuldt jetfoil er, ses bedst, når den sejler. Det har aldrig været magen til skib. Kontrollen er gennemført automatisk. Stabiliteten er sikker, uforanderligt. Hastigheden er konstant, pålidelig. Når skroget løfter sig fra vandoverfladen, befries det fra de ulemper, der har belastet traditionelle skibe før jetfoilen.